står her til Copenhagen Masters med tidligere forsvarsminister Søren Gade. Søren Gade, hvor længe har du interesseret dig for badminton? Uha, siden jeg var en lille dreng. Jeg har spillet i rigtig mange år. Jeg har været turneringsspiller. Det er nogle kilo siden, men jeg har faktisk fulgt med i badminton, lige siden jeg har været 7, 8, 9 år gammel. Hvad glæder du dig mest til at se her til Masters? Altså, jeg er lidt ked af, at damesingen blev scratchet, men sygdom er enhver mands herre. Og så Peter Gade glæder mig til at se. Altså, jeg havde jo ondt Peter alt succes i hele hans karriere. Jeg ville så gerne, at han havde vundet de her OL-medaljer. Det fik han ikke sidste gang. Om han kan holde sig i form indtil næste gang, ved jeg ikke, men jeg håber det meget. Så jeg glæder mig meget til den kamp for at se, hvor meget overskud han har fået efter sin ryglidelse. Nu siger du selv, at du spillede meget, da du var yngre. Havde du nogle store idoler dengang? Det havde jeg. Der var simpelthen to. Der var Svend Pri og Lene Køben, og jeg har begges autograf hjemme. Den fik jeg i Holstebrohallen for snart sagt 100 år siden. Og det var en stor oplevelse for mig at møde de der idoler dengang. Der var en stor klub i Holstebro, hvor jeg så spillede rigtig mange år. Jeg blev aldrig rigtig god, men jeg spillede dog turneringsbadminton. Tak skal du have. Selv tak.